folk, de spørger tit, Johnny, hvad indebærer det at være YouTuber? Og der må jeg jo bare sige, jamen, blandt andet, at de her vingummibamser, de leverer jo ikke sig selv. Det gør de jo bare ikke. Hvad sker der nu? Hallo? Har jeg gjort noget forkert? Hvad fanden sker der? Wow, jeg har dobbelt, jeg har ledanhænger på. Det er norsken. Der står norsken på den her. Jeg kører med en ordentlig sending vingummibamser. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg. Og de skal simpelthen fragtes. Hvor fanden er jeg henne? Hvad skal jeg? Skal jeg til venstre her? Ej, den er jo kæmpestor, den her vogn her. Får jeg overhovedet den med rundt her, uden at skrabe hele vejen hen ad siden? Hold da ferie. Nej, please. Ikke ram. Åh, den bliver lige spids nok. Ja da. Op af the bakke. Velkommen tilbage til Euro Truck Simulator, hvor jeg er i dybe diskussioner indvendigt omkring, om jeg burde få et ret til det her spil. Fordi det er fandeme the hygge of them all. Altså, det er konges hygge, det her spil her. Og i dag skal jeg køre med vingummibamser, så jeg tænker faktisk, at hyggen den piker i dag. Fordi, altså ærligt, vingummibamser, hvor meget bedre kan det blive? Jamen, det er da umuligt at få den her slynget med rundt. Hold kæft, en ordentlig lastbil. Er du sindssyg, mand? Og vi har noget af en rot forud for os i dag. Wow, vi skal lige have rettet ind her, for ellers så går det da fuldstændig sejle. Sådan der. Wow. Prøv lige at se den rot, vi lægger for dagen her. Vi skal her fra the outskirts of Göteborg, her omkring et eller andet sted, skal vi hele vejen op til Linköping. Så vi tonser altså rundt i Sverige et eller andet sted, hvis jeg ikke tager helt fejl, og leverer vingummibamser i dag. Så det, vi er overhovedet ikke kendt her. Vi har lavet en leverance her til, jeg er ret sikker på. Det er også derfor, vejene omkring os er lidt orange, fordi så har vi eksploreret dem. Men vi har aldrig kørt sådan ud herfra. Vi er kommet fra Danmark og kørt hertil, til Göteborg. Men vi har aldrig nået videre, så det her det er det dybeste, vi skal køre i det svenske. Der er jo det danske ganske land, og så er det svenske fjenske land, og det er det, vi kører i nu. Så lad os få svunget den her saten rundt, og tak for alle jeres kommentarer. Det ser ud til, at I er ret positivt stemt over for serien også, og rigtig mange af jer vil jo også gerne se, at jeg får det ret. Der er også en, der skrev, at jeg skulle smide grafikken op, så bliver det meget pænere, og det kan jeg sgu også godt se. Jeg har lige smidt den op på Ultra. Og det ser ikke ud til at påvirke mine frames eller noget som helst. Det kører bare. Så nu spiller vi sgu på Ultra. Så er der åbenbart lidt mere grafik at kigge på. Og det er altså til trods for, at jeg også spiller for 1440p. Altså på en lidt større skærm. Men det er ikke noget, der påvirker mine frames, ser det ud til. Selvom jeg også optager samtidig. Så det er dækkert. Jeg ved ikke. Det er åbenbart en blanding af dobbeltdækker og lækkert. Det er dækkert. Rigtig dækkert. Så jeg håber, I vil like videoen, og så vil jeg bare byde velkommen til afsnit 3 af Euro Truck Sim 2. Som måske ikke bliver det sidste afsnit uden ret. Det kan være, I skal komme med nogle anbefalinger i kommentarerne. Hvilket ret skal jeg have, hvis jeg skal... prøv lige at se den bro her. Hvis jeg skal have et ret, hvilket ret skal det så være? Der kommer der en lastbil, så skal man hilse. Blinker med lysene. Det skal man lige, sådan. Det giver ekstra XP, hvis man hilser på de andre lastbiler før. Det er læst et sted. Okay. Wow, den kommer helt sikkert på græs, den her lastbil her. Det er ligesom kørende i foråret, når de bliver lukket på græs. Den her, den kommer altså også på græs. Hvad sker der her? Er det en cykelsti, der er til venstre for mig? Hvad skal jeg her? Jeg skal flette. Nej, please. Jamen fedt! Fedt! Allerede 220 euro mindre. For helvede! Hvorfor skal det også være så svært? Det er jo helt gokke. Jeg havde ikke... man skal selvfølgelig planlægge sin rute, og jeg havde ikke lige set, at ham der døvden der, han var der. Og jeg havde ikke lige set, at jeg skulle til den ene side, men det ved jeg så nu. Nå, men vi er også i Sverige. Jeg kender ikke de her veje. Okay, nu skader man med flet her. Så fletter vi. Bum. Smertefrit. Vi må hellere komme op i fart. Var det en masse sprinter, der lige overhalede os der? Der er jeg med... Læs på heroppe ad bakke. Nå, men vi får... lad os lige prøve at tjekke vores jobbeskrivelse her. Vi får... hvad er det? Bum. Gus, det er vingummibamser, det har jeg sagt. Ich bin ein gummibär. Og vi skal til Linköping, Nordfood. Og vi får 6.500 euro for det. Hvilket er lækkert. Hvad sker der her? It's the 5-0, it's the po-po. De har stoppet et møgsvin af en lastbilchauffør, som har glemt at overholde sin hviletid. Sig mig gang, der stod lige gemmer, da vi kørte forbi politiet.
Er politiet sådan nogle safe spots? Det var lige før jeg kørte ind i en bus. Men jeg gjorde det ikke. Jeg var tæt på. Men jeg gjorde det ikke. Og hvis vi skulle af her, skal vi ikke det? Eller hvad? Skal vi ikke af her? Jo. Please sig, der ikke er nogen på indersiden af mig her. Og nu skal jeg huske at have de her, den her sættevogn, eller hvad det hedder, rundt i det sving her. Så vi skal helt over til siden her for at få den med rundt, tror jeg. Og det går faktisk meget godt. Det går faktisk rigtig godt det her, det er rigtig fint, det er fornuftigt. Okay, og hvad, så kommer Jönköping her, det er altså ikke det vi skal til, vi skal til Linköping. Alright, der kommer en lastbil, han blinker, så derfor kan vi vel godt tillade os at trække ud her, kan vi ikke det? Jamen der er jo ikke plads her. Nej, tog jeg et skilt der? Nej, det gjorde jeg ikke! Hvordan jeg undgik at tage det skilt der, det ved jeg simpelthen ikke. Nogle mennesker tager stoffer. Andre mennesker, de tager skilte. Det er det, jeg blev høj af. Okay. Jönköping it is. Så vi skal forbi Jönköping. Ja, okay, det ligger sådan på halvvejen, og så skal vi op til Linköping. Så er det en ny motorvej, vi kommer på her, eller hvad? Vi må i hvert fald køre 80 her. Det kunne det da godt ligne. Og vi kører klokken hvad? Vi kører klokken 3 om natten. Altså, er det ulovlige vingummibamser, vi kører med? Hvorfor skal de køres med klokken 3 om natten? Vi er der 6:15 om morgenen. Kom nu op i fart for helvede. Cinematic view! Cinematic view! Det er crazy, man kan... Wow. Okay, ud af cinematic view. Det var lige ved at gå galt. Alright. Så vi kører lige hissigt nok her. Vi kører 89 i en 80 zone her. Vi skal nok lige chille lidt her. Bare så vi ikke får en eller en bøde af Pow Pow. Vi har allerede fået de første 220 straf i euro, fordi at vi lige var skyld i en ulykke. Jeg synes ikke, jeg havde alt skylden. Jeg synes også, at personbilen havde noget af skylden, for han havde valgt at stå op i dag og køre på motorvej. Det er hans eget valg. Så er der risiko involveret. Det er der jo altid. Der er jo flere mennesker i trafikken, end der gør i fly. Så altså, vi skal flet her. Vi skal rimelig meget flet her. Og det gør vi bare. Ja! Fedt, mand. Så vi får 6.500 euro for det her. Så vi kommer på 36.000 euro, når vi er færdige med den her job. Det her job faktisk måske er det 37.000 euro. Alt afhængig af, hvor mange fartbøder og den slags, vi når at indkassere. Så a lot of money. Ej, hvor lige se, solen er ved at stå op derude. Hvor er det smukt. Klokken den er jo ved at nærme sig 4. Og vi kan se solen, den flytter lidt med at stå op derude. Altså, der er jo ingen plads her. Er det meningen, jeg må køre 80 her? Der er jo ingen plads. Okay. Jeg må køre 70 her. Wow. Hvorfor bumler det sådan? Syver flyver. Så er det? Det var som om, jeg kørte over sådan en vejbump. God damn. Prøv lige se. En smuk svensk sø. Det er sikkert derude, de producerer kødboller. De skraber dem bare op fra bunden af den sø der. Det er der, de vokser, sikkert. Who knows. Okay, flette. Jeg håber ikke, der er nogen. Der er ikke nogen i sidespejl i hvert fald. Så er de i den blinde vinkel. Og hvis de er i den blinde vinkel, så er det fordi, de er nogle blinde møgsvin. Så skulle de have set sig selv noget mere for. Okay. Dope. Der kommer sgu da meget trafik her lige pludselig. Hvad sker der for det? Altså klokken den er 4 om natten. What in the world? Hvordan kan der være så meget trafik? Hvad skal vi her? Vi skal også til højre. Og hvad så? Er det motorvej, der kommer nu? Eller hvad skal det her forestille? Eller hvad skal det her forestille? Der er politiet. Er der et checkpoint her? Nej. Den gemte ikke den her gang. Der er der virkelig meget trafik. Klokken er bogstaveligt talt 4:05 om morgenen. Police! Nå, jeg må køre 80 her. Så jeg er en lovlydig citizen. Kæft, jeg glæder mig til, at jeg kan få min egen truck. Så jeg ikke skal have sådan en låne Volvo her. Alright. Hvad er vores ETA? Det er, at vi ankommer 6:30. Klokken er ved at være 4:30. Så det er faktisk om ikke så lang tid. Men det går også pænt hurtigt, når man er på motorvej. Og der ser vi det! Linköping!
Mega fedt, mand. Fedt, mand. Linköping. Så vi kører igennem Jönköping nu, tror jeg. Og fortsætter bare lige ud til Linköping. Jeg glæder mig til, at jeg skal sætte den her vogn på plads, når jeg skal bakke med to vogne på. Det er altid en fest, når jeg skal det. Det kommer helt sikkert til at gå fuldstændig galt. Men sådan er det jo. Wow, der kommer en anden truck, som har læst på det. Det er en, der kører med biler. Sejt. Alright. Jeg ved, om vi også kan komme til det. Køre med biler. Bare sådan helt læs. Sådan en, der skal til en bilforhandler eller et eller andet. Eller til mafiaen, hvis de skal have nogle biler og kidnappe folk, måske. Altså nogle biler med stor bagagerum. Så der kan være nogle dage. Hvis de skal kidnappe en anden mafioso-boss. De er også tit sådan lidt overvægtige, synes jeg. Dem, der i hvert fald i film spiller sådan nogle mafia-bosser. Så det skal være stort bagagerum. Altså, det er måske en Tesla Model Y. Der kan der være en ordentlig mafia-boss i bagagerummet. Jeg overvejer overhal her. Vi har fart på her. Vi har rigtig meget fart på her. Han går efter pole position. Let's go. Vi kører 90 i en 80-zone. Presser vi den lidt her. Vi slipper lige gassen lidt. Men han har eddermame også læst på ham der. Og han har svært ved at trække dem op ad bakke. Så vi går efter pole position her. Prøv lige se alt det trafik her, mand. Og ham der personbilen, han er ved at flette. Og det er sygt farligt. Og så går vi altså efter pole position. Prøv lige se op ad bakken. Vi har sygt meget momentum her. Fordi vi netop lige... Altså, vi danser lidt på kanten af loven, det er godt klar. Men vi kørte 90 for at holde trafikken flydende. Fordi så gik vi ikke stå op ad bakken, ligesom de her mofos gør. Altså, de er jo... Oh, jeg tror faktisk ikke, jeg kan flette endnu. Kan jeg det? Åh, jo. Vognbaneskift! MC vognbaneskift. Åh, prøv lige se det der. Det er sgu sådan en Loch Ness-ting. What? Lavet i blomster. Hvad er det der? Er det en samurai lavet i blomster? Hvad er det der? Det er toilet. Eller hvad var det? Jeg ved ikke, hvad det var. Men det er da meget pænt. Er det Jönköping, det her? Nej, vi er ude af Jönköping. Så nu er det bare lige lidt motorvej, og så kører vi ind i Linköping. Og så skal der bare læses nogle vingummibamser af til folket. Ich bin ein Gummibär. Lidt irriterende, vi fik den der bøde, der er. Fordi jeg tror faktisk, man får noget ekstra for at køre sådan helt perfect. Og man kan sige... Det har vi ikke gjort, fordi det første vi gjorde, det var at hamre ind i en personbil. Vi udnytter nødsporet. Det er lovligt, når man er lastbilchauffør. Så man må godt lige rette op i nødsporet. Har jeg læst. Et sted. Sådan. Brug lige nødsporet til at rette op. Det har jeg læst i børnebibelen, og det må man gerne. Den, som er i nød, må gerne bruge nødsporet til at rette store vognkøretøj op. Horehus. Brahus. Okay. Bra. Bra. Alright. Ej, prøv lige se solen, der står op og danser igennem bladene på træerne. Ej, hvor er det lækkert. Her har vi Bra. Bra. Brahus. Det lyder som en klub for unge mænd. Er det en resteplads, eller er det en by? Det ligner meget en resteplads. Kæmpe resteplads. Hold da op. Hold da ferie, en resteplads. Der er også en, der er en lastbilschauffør, der er inde at hvile, ser det ud til. Måske kørt for mange timer. Alright. Åh, prøv lige se, det flot landskab her. Hvad satan? Vi har en turistbus. Der tror jeg, han kan race med os. Ja. Men han fortrød. Han fortrød sgu. Det giver mening. Og vi har fart på her. Vi kører 92. Det måske også lige... Hvor... Hold da kæft. Det var tæt på at gå galt, det der. Hvor er den der bus henne? Det var den bus, der... Det var den, der throwed mig off mit game, man. Jeg skulle lige til at trække ud for overhal den der personbil, men så er jeg bange for, at bussen den var i min blinde vinkel. Hvor irriterende. Jeg prøver at blinke den her gang. Hvor er blinklyd? Blinker jeg? Blinker jeg, eller hvad? Jeg ved ikke helt, om jeg skaber noget trafik. Jeg tror faktisk lige, jeg kører over i det andet spor igen. Jeg blinkede ikke. Jeg synes bare, jeg så, at man kunne herinde i... Altså, jeg skal så også lige have retarderer mere og retarderer mindre. Altså, dem skal jeg fandme også lige have. Når de er der... Æ og Ø, der retarderer man mere og mindre. Det er fandme også lækkert. Nå, det skal vi lige have styr på.
Men hvor er blinklyset? Venstre blinklys, højre blinklys. Træma. Træma. Hvad fanden er træma? Jeg har jo lyst til, at det skal være på Q og E, jeg gør det. Men jeg gætter på, at de er hæftet til et eller andet vigtigt. Start-stop motor, er det sådan rimelig vigtigt? Og hvad med Q? Er Q koblet på noget? For det synes jeg jo, E og Q ville være helt genialt også til blinklys. Nej, jeg tror faktisk ikke nødvendigvis Q er... Jo, der. Kamera op, kamera ned. Okay. Fordi at Q og E ville jo være genialt. Jeg styrer jo med W, S, D, A tasterne. Så det ville være genialt, hvis jeg kunne blinke på Q og E. Eller hvis jeg får det ret. Jeg håber, jeg får skrevet nogle anbefalinger. Hvis jeg får det ret, så kunne det også være, at der var nogle genvejstaster på rettet. Åh, oh, jeg vil ramme ham der. Kør nu. Du blokerer hele trafikken, bror mand. Hold da ferie. Jeg har jo været blevet krullet sammen med hans bedte konebil, ham der, mand. Hold nu trafikken glidende. Det handler om at holde trafikken glidende. Jeg skal ind her. Oh my god, jeg skal ind. Flette. Vi fletter. Super. Helt clean. Der var ikke noget der. Helt clean. Åh, jeg tror, jeg skal bremse her. Det ser meget skarpt ud, det her. Oh my god. Okay, det er skarpt. Rammer jeg med vognen? Det gør jeg sikkert. Jeg gør fandme, hvad jeg kan her. Oh my god, det var skarpt, det der. Og ingen plads. Prøv lige at se, der er jo ingen plads, mand. Så skal vi venstre her. Hvad fanden var det? Var det et skilt? Hvad sker der? Jeg synes, jeg kører hederligt. Jeg synes virkelig, jeg gør, hvad jeg kan her. Coming through. Gummy bear. Er det en brandbil, der kommer der? Hilser lige. For at holde moralen op. Prøv lige at se, så smukt vejret er, mand. Rigtig smukt vejr, mand. Og så skal vi ind i Gummy Bearville. Vingummi Købing. Wow. Så det var sgu da en hyggetur. Det var ikke det var ikke sådan. Jeg synes det sværeste, det var faktisk den der frakørsel, vi skulle på til allersidst. Fordi at den var godt nok der var meget smal. Lindkøbing. Nej, jeg skal ikke rundt i en rundkørsel med den her. For helvede. Jamen so be it. Så kører vi rundt. Det kommer til at blive stramt der, ja. Og selvfølgelig skal vi ud af den sidste afkørsel. Jamen det giver mening. Der kommer politiet, og så kan de rigtig, som om der ikke er nok pres. Oh my god, hvordan får jeg den her rundt? Og nu skal den anden vej. Den skal den anden vej igen. Men jeg skal svinge meget over her, ellers så får jeg ikke vognen med. Åh, vognen, kan den komme med uden at tage skiltet? Nej, jo, jeg ramte bare fortøjet. Sådan. Jeg tog ikke nogen skilte. Lækkert. Ej. Skal jeg virkelig til at... Hvorfor er det, man aldrig bare kan køre den ind forlæns? Hvorfor skal man altid bakke den ind, når man afleverer dem på de her pladser her? Fordi jeg er ikke tryg ved at bakke med to vogne. Sættevogne, eller hvad det hedder. Det er jeg ikke tryg ved. Jeg skal ikke ind her. Jeg skal ind næste gang. Jeg går også lige lidt over i din bane her, bror mand. Og det beklager jeg, men du skal lige tænke på, at jeg er en lastbil. Og jeg har vigtigere ting at lave end dig. Jeg kører for eksempel med vingummibamser. Åh, hvis jeg kan få den rundt her. Nu ved jeg så ikke, hvorfor vej jeg skal dreje til her. Lad os lige prøve at se, hvad der sker. Jeg må ikke vælge at bakke den ind og få 170 XP. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg gætter på, at jeg måske ikke er uddannet til at bakke med sættevogn. Eller sådan et eller andet. Jeg ved det ikke. Så det bliver ikke sådan den sværeste opgave i verden. Nej, jeg skal faktisk bare køre den forlæns ind nu. Desværre. Jeg gad da godt prøve, men jeg må ikke sætte ud til. Jeg tager en lygtepæl på vejen her, tror jeg. Og kan jeg få den med rundt her? Sættevognen, den rammer den, gør den ikke det? Nej, please. Det gør den. Kan jeg få den med rundt her? Altså for søren. Det er eddermame et ordentligt mosvin af en lastbil, det her. Og jeg skal altså rundt her, for jeg skal have den parkeret ind her. Hold nu ferie. Ikke ramle. Satan nede med.
Hold op. Okay, måske det var godt nok, at jeg ikke skulle bakke med den her, for det tror jeg faktisk ville have været en så frustrerende oplevelse, at jeg havde givet helt op. Hvad er det, der sker her? Er det ikke her, jeg skal være, eller hvad? Hvad er det, der sker? Hvis du vil undlade at bakke træner på plads, men du bare leverer træner, så skal du trykke på enter nom. Autoparkering. Men er det fordi min bagvogn, den ikke står korrekt, eller hvad? Er det derfor, jeg ikke kan afslutte missionen? Fordi min bagvogn, den ikke står inden for feltet. Det er det nok. Jamen for satan. Så skal jeg jo alligevel til at bakke. Og jeg får ikke engang max point for det. Hvordan... Og det er faktisk lækkert, det her. Ja. Det går sgu da okay, det her. Safety first. Ej, nu sker der et eller andet. Oh my god, hvorfor knækker den sådan? Okay, vi prøver lige en gang til her. Så går vi helt over her. Og så skal den bare have Jonna. Ja! Vi er lige ude og markere os på græsset. Ja. Og så er vi der. Det her, det tror jeg faktisk giver mening. Jeg tror faktisk, den der. Hold kæft, det er lækkert. Hvorfor må jeg ikke? Er det forkert sted, eller hvad fanden sker der? Hvorfor må jeg ikke? Altså, det giver ingen mening, hvorfor jeg ikke må parkere her, mand. Er det ikke her, jeg skal være? Jo, det er sgu da her, jeg skal være. Spillet det hater på mig nu. For no reason, åbenbart. Jamen, nu knækker den jo to steder, den her lortelastbil her. Det kan man jo ikke, det her. Hvor du skal... For satan i helvede. Men nu sidder jeg fast, tror jeg. Nå, der er en lygtepæl. Ja, der er jo en lygtepæl. Jamen. Jeg er 3 sekunder fra at trykke på enter, og så automatparkering, fordi det her, det er simpelthen ikke til at leve med. Det er det sidste forsøg, og så må vi fyre på enter, fordi det her, det kan jeg simpelthen ikke overskue. Der! Ish. Jeg forstår ikke helt, hvad det er, jeg har gjort forkert her. Jeg forstår ikke, hvad det er, jeg har gjort forkert. Eller gjorde jeg det rigtigt, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg fik noget XP. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Jeg gjorde et eller andet, tror jeg. Nye opgraderinger er tilgængelige. Yeah! Nye, har jeg egentlig sådan nogle køreegenskaber? Det synes jeg er de sjoveste. Ja, færdigheder. Nej, det har jeg ikke fået. Jeg tror næste gang, der vil jeg have en lang afstand mere, så vi kan begynde at komme til nogle nye spændende lande. Det kan jeg mærke, at jeg har brug for i mit liv. At komme til... Fordi vi kører meget sådan Danmark-Sverige lige nu. Og der har jeg brug for et eller andet spændende. Ikke at det ikke er spændende, men... Hvad fanden? Er det i Polen? Åh, sygt nok. Det er jo ret vildt. Hvad kan man ellers? Til Estland! Okay, det er sygt nok. Helsingborg, Kalmar. Man kan nok komme nogle steder. Oense. Det er også sygt nok. Der er man nok nogle ruter. Oj, what? Til Manchester. Ej, det bliver vi simpelthen nødt til. Manchester. Skal vi til Manchester? Det ved jeg godt, hvordan jeg har det med. Det synes jeg faktisk er lidt lækkert. Vi simpelthen til Manchester. Og forhåbentlig kun med én vogn. Yes! Super. En kæmpe Scania her. Det er Drekar Trans. Så det er vikinger, der er i tvivl om deres køn, eller hvad? Det er trans-viking. Drek... Det er i hvert fald viking i skib og noget med noget trans. Så det er fedt, mand. Det er progressivt. Det er 2023. Det er LGBT plus ABC, det er minus. Så det er mega fedt. Det gør vi. Det kan være, vi faktisk kører med transvikinger. Hvilket, og det er ikke en joke. Altså, hvis vi gør det, så er det fint. Det er jo fint nok. Så kan vi køre dem derhen, hvor de skal være. Det kan være, der er noget Pride i Manchester, og vi skal køre dem alle sammen med... Noget slags... 1200-tals Pride? Det er ved at gå galt tidligt her. Men indtil videre har vi altså kørt perfect. Det kan være, vi skal prøve at få et perfect job den her gang. Hvor vi ikke laver den mindste skramme. Det vil være rigtig lækkert. Alright. Godt at være tilbage i Danmark med danske skilte. Det er til at forholde sig til. Det kan man fandme forstå. Ej, egentlig lys på. Ej.
Så skal vi flette. Vi skal mod Esbjerg. Kan man sejle til England fra Esbjerg? Jeg har aldrig sejlet til England, så jeg ved det ikke. Aldrig i mit liv. Og jeg prøvede at sejle til Manchester City, boy! Men det kan være, vi skal prøve nu. Jeg bliver rigtig sådan kendt i verden, at jeg spiller det spil her. Vi tjekker sidespejlet. Spejl skulder op. Der er bare fri bane. Vi må køre 110. Hvis vi var en personbil. Alright, så vi skal bare bumle derudad, indtil vi rammer Esbjerg. Og så sker der ting. Det er lidt sindssygt at tænke på, at der er onsdag. Klokken den er 6:40. Vi er fremme 6:20. Torsdag. Altså det her, det er en køretur på et døgn. Men ved I hvorfor? Det er fordi, vi skal med færgen til England. Så køreturen er ikke sådan synderlig lang i forhold til alt det andet, vi har kørt. Men færgeturen, den tager jo mange timer. Alright, så vi er tilbage i bundeland. Og vi skal mod Esbjerg. Var det Odense, vi startede? Jeg kan se Lillebælt er incoming. Så vi skal over Lillebælt til Esbjerg, sejl, og så skal vi... Og så kommer det sjov jo der, når vi skal prøve at køre rundt i England. Det er et nyt land for os. Og jeg glæder mig til at se... Altså, hvis vi skal sådan ind i Manchester. Det bliver mega fedt at se. Hvor detaljeret den by er og sådan noget. Om vi kan genkende noget. Om David Beckham står og vinker, eller... Posh Spice står og stripper, eller et eller andet fedt. Vi skal så lige betale noget... Nej, brobis, det skulle da kun på den store... Så startede vi ikke godt nok i Odense. Jo. Der burde ikke være noget her. Det kan selvfølgelig være, at der er noget tjek. Når man er sådan en stor, fed lastbil som mig. Aalborg... Ja, så vi bliver i det spor her. Det er altså et fedt sted, det her. Lillebælt. Og jeg skulle aldrig have stoppet med at trykke speeder. Fordi den her lastbil, den kommer aldrig op herfra nu. Men prøv lige at se nogle skud, mand. Lillebælt. Er det ikke lækkert? Ej, det er fandme flot, det spil her. Det er det altså. Lillebælt, baby! Hvor er det sindssygt. Kører med vikingetrans over Lillebælt. Det er altså også en videotitel. Jeg ved ikke, om Google er glad for den, men det er en vaskeægte videotitel. Kører med vikingetrans, hvis de der hen over Lillebælt. Damn! Og hvorfor gør jeg det? Er de ikke vikinger? Kan de ikke tage deres eget vikingeskib og komme over vandet? Over sundet? Ja, det er et godt spørgsmål. Men nu hjælper vi dem i hvert fald. Fordi vi er så søde og flink. Så søge nogle mennesker, det er hvad vi er. Hamburg. Esbjerg. Hey, på løbet, hvis vi skulle da flette her. Flette. Vognbaneskifte. Vognbaneskift. Activated. Jeg tager ind med horn og lygte. Whoops. Alright. Kan I mærke, jeg også er begyndt at køre lidt hurtigere, fordi jeg har fået lidt mere selvtillid. Især der kun er én vogn. Her må jeg så kun køre 50. Jeg tænker faktisk, vi kører en 70 stykker her, fordi jeg har fået lidt mere selvtillid. Vi kører 75 her. Det vil jeg ikke lade med. Vi kører 80 faktisk i en 50-zone. Fordi vi har fået så meget styr på det. Bum. Prøv at overveje, hvor meget tid vi lige sparede der ved at lade være med at køre 50 i timen. Altså nu kom vi lige dobbelt så hurtigt til Manchester, vil jeg næsten skyde på. Fordi at når først man skal til at bremse ned ved sin lastbil her, så kommer man aldrig op i fart igen. Så er det altså bedre at bare give den noget hjørne. Vi skal også have tunet den. Kan vi ikke smide nogle flere hestekræfter i det her svin? Det må man da næsten kunne. Alright. Så Esbjerg er incoming. Der er sgu en hest. Jeg bliver nemt forvirret. Så vi er til HV Esbjerg lige der med. Så sejler vi herover. Hvor kommer vi ind henne? Her ved Grimby. Hvad kaldte de mig? I hvert fald tæt på. Og så kører vi bare ind over landet, uden sådan rigtig at komme ind i nogle synderlige store byer. Og så kører vi direkte ind i hjertet af Manchester. Fedt. Sejt. Very much cool. Alright. Jeg overvejer altså, om vi skal køre op til den der Mercedes shop og så købe en lastbil herefter. Jeg tror, jeg er ved at have penge nok til at købe min egen lastbil, så ikke jeg skal låne konstant.
For så tror jeg så, der er flere skies at hente. Jeg har ikke set den nyeste afsnit ud over det her afsnit. Det er ikke udkommet endnu, og der spørger jeg nemlig jer om, hvor meget sådan en koster. Og jeg har været så ivrig efter at optage et nyt afsnit, så jeg optagede det inden den sidste video udkom, så jeg har ikke set jeres kommentarer endnu. Du skal til at flytte dig! Altså... Du synes ikke, du lige skal... Jamen sådan en lorte personbil der, mand. Du skal holde trafikken flydende. Du skal holde det glidende. Så du bliver nødt til at give den noget mere speeder, eller så skal du bremse, sådan at en af os ligesom kan vælge at proppe den op foran, eller proppe den op bag. Det er utroligt. Amatører hele bundet, mand. Oh, it ain't easy being a truck driver. I'll just say it like it is. It ain't easy. It's a lonely job being a truck driver. Ingen forstår os. Ingen forstår det hårde arbejde, vi lægger på dagen. Hey, der er vindmøllerne. Det kan jeg huske, det var her sidst, vi var ved Esbjerg. Fordi vi var faktisk derinde med en leverance. Det var faktisk en vindmølle, vi var inde med derinde. I kan også se, vejen er gul derinde, fordi vi har eksploreret det. Men vi skal så bare igennem Esbjerg og så ud til havnen. Ja. Og han blinker. Så jeg kører bare igennem her uden problems. Så er vi i hvert fald inde i Esbjerg. Ja, og der er havnen. Og vi skal alligevel et godt stykke ind i Esbjerg her, altså vi skal helt derud til, hvor containerne og kranerne er, tror jeg. Det er noget af en overvægtig familie, jeg lige fik beskrevet der. Hvor er de her store container og kraner, der er. Kranalarm. Politi og brandvæsen. Der er masser af sikkerhed her i Esbjerg. Jeg føler mig eddermame tryg. Hilser. Hilser lige. Og der er fartfælde hernede, siger de. På skiltningen. Åh, nå. Var det den, der stod der, eller hvad? Det var det sgu da nok. Sygt nok. Det var en fartfælde, der stod der. Nå. Alright. Hvad så, Esbjerg? Hvad kan du, din gamle havneluder? Vi skal lige over i krydset. Ej, nu er vi da virkelig ved at være nede ved noget. Åh! Det var eddermame med et frækt sving, han tog ham der. Og så er det her, så skulle det være her, færgeovergangen. Skulle være lige her til venstre. Bup, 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 bup. Hallo? Hvordan er det ledes? Har I liket videoen? Har I skrevet, hvilket ret jeg skal købe? Har I fattet noget? Fedt. Fedt, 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 fedt. England den vej. Sygt nok. England. Hvis du svinger til venstre, så er England. Fedt. Sving til venstre for England. Super. Det gør jeg så. England den vej. Hvad skal... Åh, der er færgen. Skal jeg køre ombord på færgen, eller hvad? Det plejer jeg da ikke må. Jeg plejer bare sådan at skulle parkere ude på parkeringspladsen. Hvor jeg rent faktisk godt kører ind på færgen. Det er da mega sejt. Hvis jeg skal bakke ind på færgen, så går jeg ned. Det gider jeg ikke. Må jeg rent faktisk godt køre på... Det må jeg! Jeg plejer sgu da bare at skulle parkere ved færgen. Ej, hvor sejt. Jeg må rent faktisk køre ind på færgen. Det er røvsejt, det her. Sejt. Hey, der er en anden vikingetrans. Mega fedt. Hvorfor er det der firkant skæv? Nå. I don't know. Alright, så skal vi til... Nå, hold hedder det. 19 timer. Fy for søren. Rundt i sejltur. Vi må håbe, jeg er søstærk. Fordi fy for satan. Jeg får faktisk kun 5,5 for det her job. Det er ikke ret meget. Men jeg tog bare jobbet, fordi jeg tænkte... England, sejt. Me likey. Og jeg tror ikke... hvordan? Skulle jeg have været ude der, eller hvad? Skulle jeg have været ude her? Altså, jeg tror, jeg skulle have været til højre her. Ja. Hvad så? Vi fletter lige. Hvad? What? Jeg er helt forvirret her. Hvor fanden skal jeg være? Okay. Sådan der. Så vi kører ud her. Yes. Og Dryer, velkommen til Manchester City, hvor vi må køre 48 km i timen af en eller anden årsag.
What the fuck? What is going on? Jesus, man. What? I kører i den forkerte side. Det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Velkommen til England. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er faktisk mig, der kører i den forkerte side. Det beklager jeg. Det er jeg virkelig ked af. Det er sgu da rigtigt. For helvede. Satan. Det er fuldstændig glemt. Åh, nej. Og jeg må køre 48 km i timen, og det må jeg, fordi de har oversat miles til kilometer. Så man må sikkert køre 30 miles herinde i byen, hvilket er 48 kilometer, ikke? Derfor. Ej, hvor sjovt. Jamen, velkommen til Manchester, boy. Hvis du lige holder tilbage, jeg kører med vikingetrans, hvis det er der. Stop nu, jeg kører med vikingetrans. Kan du være? Vi kan begge to være her. Vi kan begge to være her. Nå, du skal hele vejen rundt. Okay, super. Super, super, super. Alt er godt, alt er godt, alt er godt. Så det vil sige, når jeg skal holde... Jeg skal ikke holde til højre, jeg skal holde til venstre nu. Ej, det er jo super mærkeligt. Det giver ingen mening. Ej, mit ret sidder jo... Nu sidder mit ret i hvert fald i den forkerte side. Det giver ingen mening, det her. Det føles så forkert. Det føles som om, jeg er en spøgelsesbilist. Ej, det er fandme ulækkert, det her. Ej, nej, det føles forkert, det her. Jeg er jo spøgelsesbilist. Jeg er low-key spøgelsesbilist. Sådan føles det i hvert fald. Super. Ja, men nu er vi så på vej ind. Det var sjovt, det hed 48 km i timen, men det hedder alligevel 80 km i timen lige ude på motorvejen. Det er ikke sådan et odd nummer. Jeg tror faktisk ikke, der er sådan sindssygt langt. Og der er alligevel et stykke ind til Manchester. Vi skal alligevel køre lidt tid her. Hvor mange timer in-game? 2,5. Okay, så der er ikke sådan særlig langt faktisk. Det går selvfølgelig også hurtigt på motorvej. Jeg tror, det er motorvej det meste af vejen. Fordi 2,5 timer in-game, det er ikke ret lang tid. Åh, kæmpe bro der. Skal vi op på den? Wow. Skal vi op på den der bro, eller hvad? Nej, jeg tror, vi skal den anden vej på. Eller hvad? Det er da en... Hvad er det der er ude midt under broen? Er det en ø? Eller sådan en klippe? Hvad fanden er det? Det ligner lidt Lillebælt. Åh. Alright. Vi skal faktisk af her allerede. Okay. Og det er så fordi vi skal... Hvad? Vi skal ikke op på broen i hvert fald. Så var broen jo rød på GPS'en. Vi skal... Hvad fanden skal vi her? Jeg er meget forvirret. Vi må kun køre 60 i hvert fald. Og nu må vi køre 97 som lastbil. Må lastbiler køre 97 i England? Vi skal i hvert fald lige flette her. Eller vognbanen skal, for jeg skal over her, tror jeg. Må lastbiler køre 97 herover? Hvor skal jeg lægge mig henne? Her? Der er en, der har en stor Mercedes, som jeg gerne vil have. Med spærflade her. Ja. Ej, jeg kan slet ikke forholde mig til, at jeg skal holde mig til venstre. Jamen, jeg ligger jo sådan set forkert nu. Jeg skal jo holde til venstre. Der. Sygt, må lastbiler køre næsten 100 km i timen herovre. Så skal det da aldrig være at komme til Manchester. Manchester, boy. Men det her, det var det, jeg kunne se på kortet, hvor vi sådan skulle... Det var sådan halvvejs, tror jeg, hvor vi sådan... Nej, det passer sgu ikke. Det er herovre, der er sådan halvvejs. Jeg synes da alligevel, vi har et stykke vej ind til Manchester. Newcastle, Sheffield. Okay, det er i hvert fald ikke... Vi skal af her. Wow, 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 det går meget ned ad bakke her. Hvad sker der? Jesus. Wow. Newcastle, det er virkelig sjovt at se, der står det på skiltene. Der er Grimsby. Der skal vi ikke hen. Eller det ved jeg ikke. Er I nogle grimme vikingetrans? Fordi så... Holder han tilbage for mig? Eller er det, fordi jeg holder ude på kørebanen? Nej, det gør jeg det ikke. Og vi holder til venstre, ikke også? Sådan der. Vi må køre 80 her. Er det en hovedvej? Eller hvad er det? Vi må køre 80. Det må være en hovedvej, ikke? Altså, jeg er lidt i tvivl om, er der modkørende her? Altså, der er optrukket linjer.
så man må ikke overhale. Så der må vel være modkørende her, eller hvad? Jeg er lidt i tvivl om, hvad det er for en vej, jeg kører på. Yes. Men vi holder til venstre som en god dreng. Kæft, det er en byggeplads, det her. Okay. Wow. Okay. Men vi har kørt perfect indtil videre. Vi har ikke lavet nogen skader. Vi har ikke fået nogen bøder. Alt er bare skide godt. Er det træ, der ligger der? Nej, det er sgu da sådan en stenmur. Er det ikke det? Åh, 2 sekunder. Woo! Okay. Bliv lige lidt for ivrig. Nej, det er sådan en stenmur. De er vist meget populære herovre. Faktisk også som hegn, tror jeg. Wow, vi kommer lige til at køre lidt på noget jord. Hvad er det, der sker her? 80 km i timen ophører. Eller hvad? Jeg står stadigvæk på min GPS, jeg må køre 80, så... Det holder vi os til. Vi skal ikke have noget at gøre med The British Police. Okay. Alles is good. Sehr gut. Så det er landevej hele vejen til Liverpool. Hvad sker der for det? Hvorfor er der ikke motorvej? Right, det kan faktisk være, at jeg får mine bønner besvaret. For jeg kan se, at vi skal skarpt til venstre her. Så nu er der faktisk helt i tvivl om... Åh, jeg kørte 85. Lige forbi Popo. Fordi at... Skal vi flette her? Wow, det går ned ad bakke. Åh, 95 i timen. Wow. Sådan en lastbil her, den er så svær at styre ned ad bakke. Newcastle, Edinburgh, Sheffield. Åh, der er en kæmpe lastbil dernede. Så vi skal mod Sheffield på A1. Ja. Åh, det er med en hård, stejl tilkørsel, den her. Åh, for sådan. Ja, det er en motorvej, det her i hvert fald. Så skal vi bare lige huske, at vi skal holde til... venstre på den. Sorry. Og jeg må simpelthen køre 97. Er det så motorvej hele vejen til what? Nej, så skal jeg af igen. Hvorfor er der ikke bare en motorvej, hvor man bare kan ligge hele vejen til Manchester? Hvad fanden er det her for noget? Jeg tænker, når man er i England, så burde alle veje føre til Manchester eller London. Hvordan er det ikke noget med, ligger de ikke tæt på hinanden? Eller er det bare, det er Manchester og Liverpool, der ligger lige sådan hinanden? Ja, London ligger hernede. Ja, okay, det er noget helt andet. Ja, der kan man køre over her. Okay. Jamen, vi skulle være der om en times tid. En god time. Så det skulle være det. Ej, okay, vi kører lovligt. Vi kører lovligt 95 km i timen lige nu. Manchester, der! Vi kører lovligt 90 i timen, ja. Nu går det lidt op ad bakke, så nu kører vi ikke så hurtigt. Nu går det ned ad bakke. Prøv lige at se. 92, 93, 94, 95, 93. Arh. Hvad fart på her? Det skal aldrig være i England. Hvad skal vi så her? Wow. Så skal vi i hvert fald have den rundt her. Kan jeg godt køre 70 her? Det ved jeg ikke helt, om jeg kan. Ej, jeg er alt for meget fart på her. Ej, nej, jeg er alt for meget fart på. Men jeg så alligevel. Hold kæft, vi tager den i stive arme. Vores arbejdsgiver bliver glad. Vi kommer før tid. Vi har bare fart på. Ham deres arbejdsgiver, han må være ked af det, fordi han tager ikke nogen chancer. Han lever ikke livet. Vi skal vognbaneskifte. Jeg prøver at retardere mindre. Og så retardere lidt mere. Sådan. Fedt. Nå, så er der jo motorvej til Manchester. Den her, den fører hele vejen til Manchester. Og vi må køre 97, så vi er der jo... Nu kom vi sgu da op på en bro alligevel. Sig mig gang. Ej, det var ikke den bro, vi så dengang vi kom ind. Ej nej, det var det ikke. Hvad er det for nogle tibier, der ligger på den mark der?
Nice, man. 40 minutter, så er vi officielt ankommet på fabrikken i Manchester. Åh, det er hårdt at køre op ad bakken her. Men jeg tror faktisk, det er hårdere for ham. Det ser ud til at være en lidt mindre lastbil, og han har ekstra vogn på, eller hvad er det for noget? Nej, det er to vogn, der er lige med sammen. Det ser i hvert fald ud til, at med min 90 km i timen, kan jeg godt tillade mig at ligge i midtersporet. Whoops. Nu tror jeg faktisk, vi fik ham til at bremse ned, fordi vi kørte lidt for hastigt. Det beklager jeg virkelig. Men det handler om at komme til tiden. Er det en Mini Cooper, der kører der? Ej, hvor hyggeligt. Ej, hvor hyggeligt. Alright. Jeg elsker, at man må køre så hurtigt her. Man kører 90 plus uden at være nervøs. Men min lastbil ser stadigvæk ud til at være gearet til om at køre, altså, i den her omegn. Ikke? Okay. Det er sgu ikke, fordi personbilerne kører meget hurtigere, end jeg gør. Nu kommer vi ind i noget byværk. Hvad er det? Service station. Vi har masser af benzin og så videre. Eller diesel, hvad fanden de kører på. Så vi skal ikke på service station, men vi skal af her. Jeg tror, Manchester kommer lige her. Vi kører jo pikke hurtigt, mand. Ja. Manchester til venstre. Vi skal holde til venstre, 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 venstre. 80 km i timen, okay. Manchester venstre, det er her. Og det er en solsikker mark. Wow. Jeg skulle lige se, hvor flot den var. Den der bil foran mig ligner en, der har kørt igennem en solsikker mark til gengæld. Det eller Bumblebees hårbarn. Hold da ferie. Altså, det er nogle hårde opbremsninger, de laver. Ej, jeg kan se Manchester på GPS'en nu. Yay, Manchester! Ej, det er sgu da lige her. Vi får ikke engang lov til at køre rundt i Manchester. Vi kører bare sådan lige ind i det. Vi når ikke engang rundt og se Manchester. Hvad fanden? Fabrikken, den ligger lige herude til. Vi når ikke engang ind og se Manchester. Eller også er det bare, fordi Manchester den er lille. Det er bare en enorm by. Det kan næsten ikke passe, kan det det? Man kan kun køre 30 her. Hold da op. Manchester fundet. Nå, 30 miles. Nå ja, selvfølgelig. Ja. 30 miles, selvfølgelig. Per hour. Manchester! There we go. Manchester. Sådan der. Wow, jernbane er nice. Så til venstre, så kommer vi ind i Manchester. Det, jeg tror sgu ikke, den er ret stor, Manchester, i spillet. Eller hvad? Det ser umiddelbart ikke ud til, at den er sådan en specielt stor Manchester. Den er de gået lidt forbi. Jeg synes, det er ellers nogle af byerne i, altså Aalborg og sådan noget, Aarhus. Jeg synes, de er meget fede. Og så er der lige Big Ben der, der står i Manchester i stedet for London, eller hvad? Skal det forestille? Kør nu for helvede! Kør nu! Hvad fanden, det er jo hasarderet kørsel. Jamen! Så har vi kørt perfect fra Danmark til England. Og så er der sådan en eller anden fed Karen, som havde en eller anden manager i telefonen, så hun ikke kunne koncentrere sig om at køre bil, der bare bremser op for ingen verdens nytte. Du kunne sagtens have været i den rundkørsel. Nu har jeg lige mistet perfect på de sidste 100 meter af turen. Hold kæft, jeg hader hende. Helt sikkert en kvinde. Det kan jeg lige så sige. Kun 40 XP. Det er måske fordi, den er nem at parkere med den her. Manchester, ladies and gentlemen.
Jeg ved ikke, hvorfor vejer det, jeg skal dreje for at få den. Er det sådan her? Nej, okay, det duer da i hvert fald ikke, det der. Eller hvad? Jo. Det er måske okay til lige at få den sådan rettet lidt mere op. Åh, for sådan, jeg er lige ved at ramme, tror jeg. Og så fyrer vi den fremad. Ikke? Og så, hvad skal vi så herfra? Jeg skal have den mere over sådan her, skal jeg ikke det? Og hvordan er det nu, jeg får den til at knække her så? Det er sådan her. Ja, det er faktisk okay det der, tror jeg. Er det ikke det? Er det mere? Skal den knække mere? Det går nok ordentligt traktor der. Er det en traktor med lavfødder, der holder derovre? What? Kan jeg komme forbi her? Det kan jeg ikke lige vurdere. Ramte jeg den? Det tror jeg faktisk, jeg gjorde lidt. Ej, jeg når fandme forbi. Jeg ramte den godt nok. Det gjorde jeg, men... Men jeg fik den forbi. Kæft, man kan dreje skarpt, eller bakke skarpt med dem. De her lastbiler her. Skal jeg egentlig ikke bare rette op nu, eller hvad? Nej, det skal jeg ikke. Ah, men for helvede, Johnny! Det vil jeg ikke få nogen straf for det der. Jeg er der i hvert fald, jeg går der på. Okay, og så er det sådan her, ikke? Og så knækker den der vej. Jo. Lidt mere, lidt mere, lidt mere. Ikke ram den. Please. Don't. Åh! Det her, det bliver en vaskeægte parkering. Det gør det faktisk. Det her, det lykkes! Ja, og så skal jeg bare lige rette op. Ja, nemlig! Så retter vi bare lige op her. Ej, okay. Det er fandme lækkert, det her, Johnny. Ah, okay. Måske ikke helt. Det er fandme ikke langt fra, ladies and gentlemen. Det er det ikke. Og nu kan vi jo så bare rette op, og så bakke den lige tilbage. Det er i hvert fald håbet. At vi kan. Bare bakke den sådan helt lige tilbage her. Og den der. Tror jeg. Vi sliger den lidt mere derovre. Ja, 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 ja! Det er fedt. Det er klart den sværeste disciplin i det her spil. Det er virkelig at bakke. Hold da kæft. Vikingetrans leveret. Have fun med jeres pride, okay? Flotte unge mennesker. Mega fint. Jeg tror så, vi tager lang afstand igen. Rang 2. Så kan vi køre fra 350 km til 550. Og vi får højere belønning. Vi må køre 200 km længere. Det skal vi 100% have. Jeg kan godt lide de der lange der. Som man siger. Vi prøver at se her. Nu tror jeg, vi har fået nogle jobs, hvor vi kan køre sådan åndssvagt langt. Jeg får 9.000 for den der. Det var ikke engang, fordi det var sådan mega langt. Hvor langt var det? Kan man se det? Afstand. 349. 303. Jeg skulle da ikke fået de der lange nogen endnu. Ser det ud til. De er alle sammen inden for 350, kan jeg se. Nej. Jo. Jeg ved, om det skal sådan... opdatere eller et eller andet. Jeg har 42.000 nu. Fik jeg ikke nok taget den, eller hvad? Færdigheder? Jo, jo. Leverance op til 550 km. Det er så nice. Okay. Lad os... Jeg tænker, at vi skal have nogle Mercedes-Benz-biler her. Det prøver vi altså nu. Køb online. Nå, det kan jeg kun, hvis jeg ejer 5 lastbiler. Besøg valgte forhandler. Nå, jeg behøver ikke køre derop. What? Jeg var sikker på, at jeg skulle køre hele vejen til Sverige. What? Hvad koster den her? Jeg har 42.000 euro. Hvad koster den her? Det er jo en børne-Mercedes, det her. Det er jo sådan en, min børn leger med i stuen. Hvad? Den koster 116... Ej, den koster ikke 116.000. Ej, det mener de ikke. Den koster ikke... Den koster ikke 116.000. Nu må de lige... trække vejret. Den koster ikke 116.000. Wow. Der står listepris, så jeg kan tilpasse konfigurationen på den. Okay.
Nå, og så kan man så vælge alt muligt forskelligt lige eller hvad? Nå, man kan også vælge, og så farven selvfølgelig. Nå, sygt nok. Nå, okay, det er vildt nok. Sejt nok. Kan jeg gå tilbage herfra? Okay, er der så flere lastbiler? Ja, så er der sådan en der. Den koster 119, 166. Den er altså først tilgængelig fra niveau 14. 16. Hvad er med mange? Men de er også dyre. Åh, oh, den har været med mange dæk, den der. Så de første par stykker her, de første to kan jeg købe. De koster 116 og 119. Men den er da langt federe, den store der. Den der, den kan noget. Den er virkelig fin. Det er en fed Mercedes der, men... Altså, så skal jeg låne penge i banken eller et eller andet, tilpas konfigurationen. Almindeligt førerhus, der er ikke så meget at komme efter. Niveau 8, så kan jeg få en ny bagdel eller et eller andet. Motoren. Gearkassen. 12 gear, og så retarderer den endnu mere. Så kan den retardere helt af. Det er kabinen. Nå, det er så UK, hvor rettet er i den anden side. Og maling. Jeg kan faktisk godt lide malingen. Også fordi, at jeg skal jo give en helvedes masse, hvis jeg vil have den alt muligt andet. Åh. Oh, okay. Sejt. Oh, jeg sat med nogle fede nogen her. Men jeg synes bare, at vi skal spare penge her til at starte med. Åh. Oh. Er det en af configs, der er her? Åh, det er fælgene. Sejt. Mega sejt. Og så dæktypen. Det er da mega sejt. Er det så... det er Mercedes-stjernen. Eksklusiv, hvad gør den? Den ligner bare meget de andre. Glasset. Nå, så kan jeg få skrevet Mercedes i for 480. Det synes jeg faktisk er meget sejt. Og hvad er det her for noget? Og det er også en Mercedes. Det synes jeg også er meget fedt. Der skal bare stå Mercedes så mange steder der kan. Fordi jeg skal bare flagge. Hele verden skal vide. Ja, hele verden skal vide, at jeg har en Mercedes Benz. Sådan det. Det skal hele verden vide. Ja, super fed den er. Der er også alt muligt bag. Kæft, der er meget customization, mand. Åh, det koster meget at få en helt anden bagind på. Det må vi nok lade være med. Ja. Den synes jeg er rigtig fed. Den kommer op i 120.000, fordi jeg lige har lavet et par ekstra ting. Hvordan fanden gør jeg det? Hvad kan jeg så gøre nu? Og det er lys, okay. Hvordan hvordan gør jeg? Altså nå, køb, det kan jeg ikke, fordi jeg ikke har pengene. Okay. Men er den i kurven nu? Ej, skal jeg så selv lave det forfra? Den koster 120, hvis så jeg går i banken, ikke? Og låner 100. Det koster 2.800 per dag, mand. Og rentesatsen er jo helt ulækker. Right, det gør vi. Det gør vi. Vi skal have nogle penge nu. Det bliver vi simpelthen nødt til. Vi skal have den bil nu. Er den der så stadigvæk, eller skal vi konfigurere den fra ny af? Det skal vi jo nok. Men det gør ikke så meget, fordi nu kan vi også lave den lidt federe. Jeg tror faktisk også, der var én bil mere, vi kunne købe. Var der ikke én bil, som ikke krævede et niveau? Jo, den der. Nej, okay, det er den første. Men det er helt sikkert den der, vi skal have. Det der, det er listeprisen. Listepenge, eller hvad? Liste. Og så, så vil vi som sagt gerne lige gøre den lidt federe. Og vi beholder original. Altså, nu har vi jo egentlig også råd til at gøre den sådan. Åh. Silver, grey der, det er altså også en lidt fed farve.
Men er den federe end bare sådan... Ej, den er super fed, den der. Hvad hvis vi ellers sådan en... Der var sådan en metal. Åh, den er også fin, den der. Der var sådan noget valgfrit metal. Var der ikke det? Det synes jeg, jeg så. Brugerdefinerede metallic farver. Det er også ret vildt. Men den der silver gray, synes jeg altså kan noget. Den tror jeg, vi tager. Nu har vi også lidt flere penge. Og så vil vi gerne lige have Mercedes-logoet i fronten her. Vi vil gerne have Mercedes-logoet her. Og vi vil gerne have Mercedes-logoet der. Og ja. Og så tror jeg, at det var sådan det, vi ville have af sjove ting og sager på den. Var det ikke det? Jo, så kunne vi også få en lidt federe bagind. Det har vi jo sådan set råd til nu. Åh. Jeg synes faktisk, den der er den fedeste. Den tror jeg, vi tør. Hvad er den ved at løbe op i nu? 129. Vi har 142. De 42.000 er penge, vi har, og så har vi så lånt 100. Jeg synes virkelig, det er fedt, det der. Og det er så kabinen. Og der er den der stjerne der. Det er mega fedt. Mobiltelefon. Sejt. Hvad er der ellers her? Arrow. Hvad fanden er det? Hvad er det? Det ved jeg ikke, hvad det er. Forrådpynt. Det havde vi allerede. Racer. Nå, det er sådan noget ja, sådan noget ekstra fælgeliste et eller andet. Sejt. Nå, men jeg tænker, at vi er der. Altså, den koster 131. Jeg synes, den er dyr nok. Hov. Bekræft. 131.000 her. Den er røvfed, mand. Den er da mega fed. Kan man egentlig gøre noget med, med lygterne? Kan de blive federe på en eller anden måde? Ja. Men vi kan ikke gøre så meget ved dem. Okay. Fedt. Hvad med fronten? Den hernede. Heller ikke så meget. Og der er ikke så meget at gøre her, eller hvad? Og der kan man få sådan ekstra ting derpå. Ja, det er meget sejt. Det gør vi. Og hvad med toppen? Og først niveau 12. Altså, vi får bare så meget lir på den her. Det er sådan helt åndssvagt. Krom, maling. Ej, jeg synes, maling er federe. Vi gør det med, hvad vi kan for at få nogle stylede ting på den her bad boy. Den er altså også rigtig fin. Kan man bare sådan få større dæk? Næh, det ser ikke sådan ud. Og så er der fælgetyper. Jeg synes bare, de var fine nok, dem der var. Jeg tror sgu, vi er ved at være der. Nå, det er de der... Og så kan man få det malet også. Og sejt. Og det her, det er spejlene der, der sidder på siden. De er bare standard. Altså, det her, det er fandme en fin bil. 137, vi har 142. Bekræft. Ej, hvor er den fed. Det her, det er vores nye Mercedes. Wow. Jeg har sgu fået en lastbil. Vores allerførste lastbil, ladies and gentlemen. Wow. That is cool. Det er fandme sejt. Kæft, det er fedt, mand. Det er mega fedt. Så har vi fået vores egen lastbil. Eddermed med et grimt sted, vi har hovedkvarter. Eddermed med sejt. Hvad... Prøv lige se det her bæst, mand. Den er eddermame fin, den her Mercedes her. Eddermame en fin Mercedes, var ladies and gentlemen. Det kan altså noget.
Jeg synes virkelig, det er fedt med alt det der. Ja. Nu må vi se, hvor lang tid den holder jo. Jeg synes selv, det er fedt med alt det ekstra lige, vi har smidt på den. Jeg synes virkelig, den kan noget. Den er fandme sej. Nå, og så kan jeg køre herind, eller hvad? Og er det så menuen, jeg bare kommer ind til her, eller hvad? Er det så her, jeg kan tage opgaver, eller hvad? Styr garagen. Når det er så min garage her i Aalborg. Ja. Hvordan fanden kommer jeg ind i den der hovedmenu? Jobcenter. Hvordan? Den der hovedmenu, jeg var i før, hvordan kommer jeg derind? What? Derinde, hvor jeg kunne vælge jobs og det der, hvad fanden? Det er sådan en helt ny menu nu. Og vi har ligesom et lån, vi skal betale tilbage, så vi skal have gang i ting. Så jeg kan manage chauffører og lastbiler og alt sådan noget nu, fordi nu har jeg mit eget hus med lastbil. Jeg havde vist altid mit eget hus, men jeg havde bare ikke nogen lastbil. Men jeg forstår ikke, hvordan kommer jeg ind til den der menu, jeg var i før? Hvor jeg kunne vælge jobs og det der. Det har jeg ingen idé om. Bum bum lum. Det gjorde jeg sådan der. Der er den. Fedt. Nå, nu er jeg sgu da låst noget mere op her. Tjene penge til din virksomhed ved hjælp af din egen lastbil. Tilkoblet en trailer med fragt og bringes herfra. Yay! Du behøver en lastbil, men det er ikke en trailer. World of Trucks kontrakt. Statistik og fremskridt for disse job bliver gemt på din online World of Trucks profil. Du behøver en lastbil, men ikke en trailer. Du skal være online. Sygt nok. Så her, der kan jeg køre med min egen traktor. Nå ja, så står anhængerne her bare. Så skal jeg bare koble til. Jeg får 14.000. Jeg får det dobbelte af, hvad jeg fik for at køre med lånte biler. Det er fandme sejt. Afstand på land 533. Jeg skal køre igennem hele Sverige. Det er det der med, nu kan jeg køre missioner til 550 km, som vi har snakket om. Kør oksekød til Sverige. Postpakker i Polen til Litauen. Hirsals til Stockholm. 529 km. For søren, det er nogle store ture. Jeg får eddermame med skejsen, for det er Aalborg til Liverpool. Oliefiltre fra Odense til Kristiansand. Det er oppe i Norge. Odense til Hirsals højteknologiske enhed. Jeg får eddermame med gode penge for det her, mand. Og træstammer. Og de skal hele vejen til Finland. En driller. Sådan en har jeg kørt med før. Mobil kran. Fra Manchester til Cambridge. Grineren. Nå, mega fedt. Og nu når jeg har min egen lastbil, så tjener jeg åbenbart bare rigtig meget mere. Altså den bedste opgave, sådan pengemæssigt i hvert fald. Jeg får faktisk ikke så mange penge per kilometer. Der får jeg mere for den her. Den giver 29 per kilometer, men ikke så meget i alt. Det er nok fordi, det er en kortere rute. Ja. Men næsten 15.000 for at køre den her opgave. Det er det dobbelte af, hvad jeg fik før for at køre en opgave. Det er jo crazy. Nu når jeg har min egen lastbil, kan jeg så egentlig opgradere den. Jeg har slet ikke brugt nogen lastbilopgraderinger. Mercedes-Benz. Det kan jeg. Det kan jeg. Det er jo det her, jeg snakker om. Nogle fede fælger og sådan noget. Der er alt muligt lækkert her. Traileropgradering. Jamen, jeg har så ikke rigtig nogen trailer her, det. Eller er det bare det her bagpå, eller hvad? Nå, så kan jeg købe min egen trailer, eller hvad? Nå, så der findes også opgaver. Du behøver en lastbil og en trailer. Ja, okay. Så der findes også opgaver, hvor jeg også skal eje min egen trailer. Okay. Det er sygt nok. Så jeg er jo faktisk meget tilbage stadigvæk i spillet. Jeg er stadigvæk mange ting tilbage i spillet. Jeg er jo ikke nået ret langt. Jeg har også først lige startet mit lille bitte firma. Jeg har ikke nogen drivers ansat ud over mig selv og så videre. Så et godt billede, jeg fik taget der. Udsigtspunkter, byer. Det er meget grineren. Nå, jeg synes fandme, det er et hyggespil, det her. Jeg ved ikke, altså, jeg synes virkelig bare, det er hygge.
Jeg kan godt lide det. Jeg glæder mig allerede til næste afsnit. Jeg glæder mig bammer til at komme ud og rulle i min nye Mercedes. Tusind tak, fordi I har set den her video, ladies and gentlemen. Vi ses i den næste.